så er der lige en første status fra Rejsende Faster Marlene fra Roskilde Festivalen. Der er kommet vand, og det regner stadigvæk. Og jeg tror nok, det snart stiller af, håber vi. Vi ligger i vores telt. Der ligger Camilla. Vi er tørre. Der er en lille bitte smule vand inde i teltet i et hjørne, men det er ikke noget, der gør noget. Vi satser på, at det stopper her om et par timer, hvor vi skal på vagt. Men det er godt, og det er dejligt, og det er hyggeligt at ligge og lytte til regnen. Men det må også godt stoppe, fordi det er sgu lidt sjovere, når det er tørt. Nå, men det var lige en lille hilsen her fra Roskilde Festivalen 2024. Vi har været her siden torsdags, og det er torsdag, fredag, lørdag, søndag. Torsdag, fredag, lørdag. Vi har været 3 dage. Det føles som længere. Vi har heldigvis masser af dage tilbage. Så I må have det. Der kommer nok noget status senere. Vi ses.